Hej, vi er i gruppe 5, og vi har valgt at bruge den psykoanalytiske metode på H.C. Andersens Skyggen. Og vi har valgt at se på skyggen som værende repræsenterende det underbevidste, altså idet, for at den lærtes id, vel at mærke, for at bruge et term fra Freuds psykoanalytiske model. Og i afsnit 4, der er der et citat, der hedder således: En aften sad den fremmede ude på sin altan inde i stuen. Bagved ham brændte lyset, og så var det jo ganske naturligt, at skyggen af ham gik over på genboens væg. Og det vi vil sige om det her, det er, at han leger med sin underbevidsthed. Han tænder et lys samtidig, og han leger med ilden. Han sender skyggen over til genboen. Ja, vi har snakket om, at det der bliver nævnt med modsætningen mellem det kolde og det varme, det er ligesom det varme, det er det hede, det er det forbudte. Det foregår op i hans hjerne, mens at det kolde, det er ligesom at det der foregår i virkeligheden. Altså det man gerne må snakke om, det kedelige. Og så det varme, eller det forbudte, det smider han ligesom væk, for at rejse tilbage ind i virkeligheden, og sådan kunne omgås med andre mennesker. Og så skriver han om alle de her kedelige ting, som ingen gider at høre om. Og så får han så nogle nye lyster. Han gror en ny skygge. Men den her skygge, den er slet ikke i samme omfang som den gamle han havde, fordi den beskrives som en pudelhund ved hans fødder. Hvilket så er med til at ligesom, og når den gamle skygge så kommer tilbage, så bliver det virkelig sat et perspektiv, hvor voldsomt den underbevidsthed han havde, som han lagde fra sig, var. Okay, når de er tilbage i de kolde lande, så kommer skyggen tilbage til den lærte mand og fortæller om, at skyggen altid var stærkest om natten. Der var den næsten lige så tydelig som manden selv. Og det er et udtryk for, at det fortrængte og lysterne, det er meget tydeligere om natten. Mens skyggen er hos manden, så fortæller han også om, hvad der var inde i det her hus. Men så tager skyggen afsted igen. Og efter det her bliver manden rigtig syg, han bliver bleg, og han får at vide, at han ligner en skygge. Så kommer den rigtige skygge tilbage endnu en gang, og fortæller om, at han gerne vil have et skæg. Og det tager vi som et udtryk for, at han vil gerne have noget maskulint, noget autoritet og noget visdom, for at komme væk fra den her med, at han er en skygge, og komme ind og blive til et rigtigt menneske. Efter skyggen har fortalt det her med, at han gerne vil prøve at frelægge sig hele det at være en skygge, så tager de sammen, skyggen og den lærte mand, over til et bad, kalder de det. Som vi ser som ikke så meget et bad, et kurbaden eller noget, men som en helende proces af en afart. Her møder de en prinsesse, og den her prinsesse falder i snak med skyggen, og prinsessen fortæller så, at hun lider under den forfærdelige sygdom, hvad vi skal kalde det, at hun både ved og kan se alt. Her snyder skyggen godt nok prinsessen ved at sige, at prinsessen siger, at skyggens problem er, at han ikke kan kaste nogen skygge, og det er derfor, han er i badet. Hvorimod skyggen siger, at det er fordi, han ikke kan have et skæg, at han er i badet. Og henviser derefter til en lærte mand, der står over i nærheden og siger, at der er hans skygge. Så allerede her begynder vi at se noget, der bliver mere tydeligt senere, at rollerne bliver byttet om mellem den lærte mand og skyggen bliver det rigtige, altså underjeget, som vi ser det, går op og bliver til egoet, hvorimod at den lærte mand, som er det egentlige, kommer ned og bliver undertrykt. Her har vi også et eksempel fra afsnit 48, der siger, skyggen var da herre, og herren var da skygge. Allerede her, det understreger meget godt, hvad vi har snakket om, at manden, der er ikke blot nu ligner en skygge, men også bliver tiltalt som en skygge. Ja, som sagt, så bliver manden mere og mere til skygge i løbet
af historien, og det har vi så tolket i forhold til Jungs psykoanalytiske model, som at det er personaen, der bliver overtaget af skyggen, som er underjeget, og så bliver den så til overjeget, så han bliver nærmest et dyr. Det har vi så også på en måde tolket til, at det er manden, der prøver at få et skæg, for at få, og ikke skyggen, for at få kontrollen tilbage over sig selv. Men det kunne han jo ikke, og så får han ikke kontrol. Og vi har et citat: i solskin og lær mig se, må du ligge ved mine fødder, som en skygge skal. Ja, stop her.